det er så Laurits Grund. Og Laurits Grund, han er jo nordmand og har boet 25 år i Christiania i Fredens Ark. Han boede på 4. sal. Han var en af de ældste christianitter. Og han er jo en politisk maler. Næsten alle hans malerier handler om en politiske mening om alt muligt. Og hvis man kigger på det her billede her, så kan man jo tydeligt se, altså der har man jo nadveren og hashøring i Folketinget. Han stillede altid op, når man havde et eller andet projekt, hvor man skulle lave noget i Christianiaøje med. Han er desværre flyttet nu, fordi han boede på 4. sal, og han havde en meget dårlig hofte. Så han er desværre flyttet tilbage til Bergen, hvor han nu bor. Men han har været en drivkraft i det her miljø her i Christiania, altså Christianias Christianias Museum for Kunst. Der har han jo været formand i rigtig, rigtig mange år. Så har vi en anden meget Laurits Grund ven, som var stort set på samme alder som Laurits, Svend Aage. Han var en kubistmaler, og vi har arvet rigtig mange af hans billeder, som tilhører Christianias Museum for Kunst, som vi udstiller til lejligheder. Så det er et savn, at desværre Svend Aage døde, men vi er rigtig taknemmelige for den store indsats, Svend Aage gjorde. Helt uden i 25 år, der arbejdede han simpelthen gratis for at inspirere det her kunstnermiljø, som var i Christiania. Her der har vi altså en christianit, som var her lige fra begyndelsen af. Og Kasimir var en meget kontroversiel person, fordi han var fuldstændig utræret. Og der var mange, der syntes, at han var skør og mærkelig. Men han malede nogle fantastiske billeder, som vi kan se her. Han var polak og kom til Christiania i begyndelsen af 70'erne og hængte meget ud i Månefiskeren. Han blev sådan, i gamle dage, der havde man et bål uden for en Månefiskeren. Og han var simpelthen ligesom den der bålmand. Og der blev brændt altså alle mulige ting af. Det tog lang tid før det gik op for folk i Christiania, at Kasimir var en fantastisk maler. Han var i virkeligheden uddannet på et meget fint akademi i Polen. Han er desværre afgået ved døden for nogle år siden. Vi har desværre ikke særlig mange af hans værker. Det her værk, som vi ser her nu i dag, det er hans gamle kæreste, som har udlånt det til os. Hans billeder bliver solgt til rigtig mange penge lige i øjeblikket, og der er desværre ikke særlig mange af dem. Nu står jeg så her med en af kvinderne fra Kvindesmeden. Altså Christianias Kvindesmed, det startede jo for 12-13 år siden, hvor de tre kvinder de overtog værkstedet. Men det passer ikke, det er 16 år siden. 16 år siden, okay. En lille korrektion. Og det stort set alt, hvad der er lavet i jern, det er lavet de her tre kvinder. Og det er jo faktisk rigtig fantastisk, at man kan komme ned og få lavet alle mulige kunsthåndværk. Men det er jo også et rigtigt tilbud, blandt andet til Christiania, hvor man kan komme ned og få lavet alt muligt smedarbejde, hvis man har et eller andet behov for det. Men jeg vil sige, at Christianias Kvindesmed er jo kendt stort set i hele landet, og måske endda i hele verden, på grund af de der meget smukke ting, I laver. Og her der har vi jo, det er jo en ting, Charlotte har lavet, men så har du også lavet den her meget smukke 40-års fødselsdagsgave. Er det til Christiania, eller hvad? Ja, det er en 40-årsdag. Der er 40 lys på. Det er en 40-årsdag, ja. Og den er jo imponerende. Og det er dig, der har lavet den. Ja, det er det. Så ved jeg også, at I har jo haft et stort projekt kørende for at hjælpe elefanterne. Ja, den asiatiske elefant. Den asiatiske elefant. Og jeg ville jo gerne have været med som kavaler, fordi i går der var der jo den her aktion. Men da vi sad faktisk nogle christianitter efter I var gået ind til den der aktion, som jeg desværre ikke kunne komme med til.
Og så besluttede, så sad vi og stemte om, hvor meget bliver den der overraskelse elefant, som I har lavet, solgt for. Og hvor meget blev den solgt? Ja, den blev solgt for 30.000 kun, desværre. Ja. Nej, men altså, man må sige, at der var jo over 100 kunstnere. Hvor mange kunstnere? 102 kunstnere. Der var 102 kunstnere, og hele det der kunstprojekt har jo... Der kom 4 millioner ind, ikke? Ja, 4,5 millioner. Der kom 4,5 millioner ind. Jeg synes, at det er fantastisk, at I som en virksomhed i Christiania har været deltager i det projekt, og som har været med til at lave den der charity. Det er da fantastisk. Og jeg var så heldig, at fordi vi sad jo alle sammen, da I var gået, så sad vi og fandt ud af, hvor meget koster den der elefant. Og jeg var den heldige, for jeg sagde, at den blev solgt for 30.000 kroner. Ja. Ja. 1, 2, 3. Hammerne fanden. Ja. Altså Trine Sørensen, som er en gammel christianit, og som virkelig har været rundt i alle mulige miljøer i Christiania. Hun er jo ikke bare en kunstner, hun er multikunstner. Hun både danser, synger og har været med i kulturlivet i Christiania i så mange år. Hun står som en milepæl i Christianias kulturhistorie. Hun har de sidste mange år koncentreret sig desværre kun om maleriet, for hun er i virkeligheden en meget dygtig teater og sanger. Det har vi desværre ikke set så meget til i øjeblikket, men i øjeblikket der har hun koncentreret sig om maleriet, som man kan se her. Trine, jeg vil gerne spørge dig. Hvad er det for noget, du har lavet her? Ja, det forestiller... Billedet hedder Nancy her og der og alle vegne. Nancy ligger i kur. Nancy står og tækker. Nancy er blevet til en skulptur. Det er, en hund. Det er din hund, du snakker. Det er min hund, som snart er 16 år. Okay. Og hun er blevet en ældre dame, og det er et forsøg på at skildre nogle veninder, der sidder hjemme ved mit bord. Altså, jeg bor sådan der. Det er mit hjem. Der er altså ryddet lidt op på billedet, kan man sige, ikke? Ja. Altså, sengen er ret, og der ligger ikke tøj og papirdynger, og der er sådan meget, meget pænt. Og gulvet på billedet der er også malet, det er det heller ikke derhjemme. Det er faktisk et ønske. Det er et ønskescenarie. Et ønskescenarie, og det her billede, det har jeg også i stort. Det er altså større end selve det der billede, så... Det er en maleri, du har lavet, ja. Det er en maleri, jeg har lavet, som kunne hænge, ville gøre sig godt ved at hænge ved siden af det her billede. Okay. Det er et maleri i maleriet, kan man sige, ikke? Ja, altså andet er der ikke at sige, andet end at de sidder, og den her er lidt... Men så kan man sige, altså... Det er en Suzette. Det er en Suzette? Ja. Nu kender vi jo ikke alle sammen Anne Suzette. Det er en Suzette. Ja. Men kan man så sige, Trine, at du ligesom transformerer dig selv i maleriet? Det kan man godt sige. Så det kan, ja, man, det kan, ja, man godt sige. Transcendentalt. Det bliver transcendentale vibrationer. Ja. Ja. Og det er også... Kalulamuku. Ja. Det er rigtigt. Men så når man kigger på det, det er også den fornemmelse, jeg får. Jeg tænker, hold da op. Jeg bliver transcendental, når jeg ser, ja, på det. Ja, du får lyst til at skabe med kærester. Ja, ja, lige netop. Du får lyst til at sætte dig der. Jeg får lyst til at sætte mig i den røde sofa. Ja. Ja. Du skal være velkommen. Okay, ja, okay. Ja, tak. Jamen, det her, det er Benjamin. Han... tegner, altså som helt gudsbenået, særlige portrætter, personer, små iagttagelser. Jeg vil næsten sammenligne ham med en slags grønlandsk Toulouse-Lautrec. Han sidder nede på Woodstock og indfanger ansigter, persontyper osv. Benjamin, han tegner meget gerne på pølsebakker, som folk giver ham.
Og så tegner han mod en guldbar af betaling. Og vi håber at få noget af det op.